Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man downloader en video fra YouTube. I går ind på YouTubes hjemmeside. Og så søger man på den video, man gerne vil downloade. For eksempel Kim Larsen midt om natten. Så trykker man på den. Når man så er inde på videoen, så kan man se heroppe, ligger videoens URL-adresse. Den kan man højreklikke på og kopiere, eller trykke Ctrl+C. Så går jeg ind på hjemmesiden www.keepvid.com. Jeg har slået reklamer fra, så det kan godt være, at det ser lidt anderledes ud. Men så skal man så sætte den ind her. Og så trykker man på det her download, der står lige ved siden af. Der står nogle gange en anden en her i midten. Så trykker man download, og så, så tænker den lige lidt. Og så skal man tillade den at køre nogle JavaScripts. Når jeg har gjort det, så kommer der de her muligheder frem. Og hvis man vil hente videoen ned, det kan være en fordel, hvis man for eksempel en dag ikke har internetforbindelse. Skal lige tillade en gang til. Eller man vil arbejde med den i Active Inspire. Den allerbedste kvalitet det er MP4, man kan også hente den som FLV, eller man kan også hente den som en lydfil kun, så man for eksempel kan høre den på en MP3-afspiller, eller bare høre lyden uden videoklip. Så trykker man på MP3. Nu trykker jeg for eksempel på FLV her. Og så skulle den gerne gå i gang. Jeg prøver lige igen. Så kan I se hernede, så downloader den. Og så lægger den sig et sted på computeren. Jeg har snydt lidt hjemmefra og downloadet den før. Og her ligger min video. Og hvis man trykker her, så kan I se, så ligger den uden at man behøver at have forbindelse til internettet. Så kan man se den video, man har hentet. Det er så i FLV 360. Hvis I ikke kan afspille de videoer, I henter på YouTube, så kan I på jeres tavle hente programmet VLC. Der kan man google VLC Download Free, og I skal så vælge Windows, men hvis man har en Mac-computer derhjemme, skal man vælge Mac. Så downloader man en video fra YouTube.